Hej, jeg hedder Jose. Hun hedder Mohammed. Masud. Masud Mohammed. Hej, jeg hedder Jose. Hun hedder Masud. Jeg kommer fra Sydamerika, Ecuador. Hun kommer fra Iran. Jeg er 27 år. Hvad med dig? Jeg er også 27. Jeg lærer dans på studieskole nu. Vi er sidekammerater. Ja. Du kommer fra Iran? Ja, jeg kommer fra Iran. Og jeg er psykolog i Iran. Ja. Og jeg arbejder i hospital for 4 år. Jeg arbejder på lære spille guitar, elektrisk guitar i min land, eller arbejder på restaurant. Men i Danmark nu, jeg har ikke arbejdet. Nej, altså du underviste andre i at spille guitar. Du var lærer? Ja, jeg er lærer. Du var lærer, ja. På akademi. På akademiet? Ja. Guitarlærer? Elektrisk guitar. Ja. Okay. Og der var også noget andet? Jeg også arbejder på restaurant. Okay, ja. Hvad med dig? Jeg tæller. Jeg tæller? Nu bor jeg i Nordvest. Ja. Og jeg kan godt lide dans, sprog, men lidt svært for mig. Jeg bor på November, og jeg kun studere dansk. Jeg kun lære dansk. Hvorfor efter studieskole, jeg lærer på Rytmisk Institut. Ja, det rytmiske institut. Ja. Tror jeg, måske. Ja. Og efter jeg kan spille med danske mennesker. Med andre. Med andre, ja. Men du kan jo spille guitar. Ja, jeg kan. Du er god til at spille guitar. Ja. Elektrisk guitar, akustisk guitar eller flamenco. Og flamenco. Okay. Men du vil også studere musik mere på det rytmiske? Fordi i min land, det er store problemer, har papir. Okay. Legalt papir. Lovligt? Papir, diplom, papir fra institutionen. Okay. Ja, fordi du kan ikke studere på akademi. Nej. Ja, nej. Når det er rytmisk? Ja. Okay, ja. Det er kun klassisk måske? Ja. Så du kan få papir på, at du kan du er en god... Men jeg er professionel i min land. Ja. Men du kan måske få et papir på det også her. Ja. Og så får du selvfølgelig kontakter på det rytmiske akademi. Ja. Kan du lide musik? Ja, jeg kan godt lide, men kun jeg hører. Ikke spiller. Spiller ikke selv? Nej. Hvad for noget musik kan du godt lide? Forskellig musik. Ja. Jeg kan godt lide. Ja. Hvad hedder sådan noget? Metal? Samtidig. Nej. Okay. Hvad med jazz? Kan du lide det? Ja, samtidig. Ja. Det kommer an på dit humør. Ja. Det kommer an på, hvordan du har det. Hvad for noget musik du kan lide? Klassisk musik. Ja. Mere. Det kan du bedre lide? Ja, bedre lide. Ja. Okay. Hvad med dig? Jeg elsker alt musik.
alt musik. Al musik. Måske flamenco, funk, rock, og også jazz med fusion jazz. Ja. Og etnik musik og sådan noget. Jeg elsker alt musik. Kan du også lide meget moderne musik? Også kun højre. Ikke spiller, kun højre. Okay. Ja. Techno musik, Ja. kun højre. Må jeg